minder lidt om Morten 6. Ej. Ej, helt ærligt. Kan jeg se i hovedet på resten? Nej, jeg har fået... Jeg kan ikke engang tage hovedet på dem. Jeg kan bare ikke til, jo. Nej, okay. Hvor jeg er i hovedet, så. Nej. Så får du det her i hovedet. Nej. Ej, det er tredje gang, jeg får noget i hovedet. Hvorfor skal det gå over mig bag gang? Hvem skal starte med mig? Undskyld mig, men hvem skal slikke det? Ej! I gør det rigtig efter. Rolig. Så. Ud med talerne. Nej. Ude på badeværelset, så kan jeg... Kom så her. Nu! Nej. Kom så her nu! Tag billedet. Har du noget til det, eller hvad? Ja. Nej, det ved jeg ikke. Jeg skal lige have lidt ordentligt kamera. Vend det om. Hvad? Vi står! Jeg skal lige bevæge mod køkkenet. Må jeg trykke op på mandgaven? Ja. Hvem var det ikke? Hvem var mit hoved? Rasmus gik i over.